Luk øjnene. Man skal være... Det skal være sådan. Selvom Claus er et stort dyr, så lukker han øjnene. Og jeg tager ham. Så er det for gange på hinanden. Så er det ikke kamera. Godt. Prøv lige at sige. Drenge. Prøv lige at kigge en gang her på mig og Claus. Prøv at se her. Jeg står igen, som jeg siger, alt andet i fodbold. Let spredte ben, let nede i knæ. Jeg står ikke med helt stive ben eller noget som helst. Jeg står der, lukker øjnene, kigger bagover, og så lader jeg mig bare så lader jeg mig bare stille og roligt falde. Ja. Ja, så de skal hænge sådan her. Det skal jo være sådan, som det er. Han griber dig ikke, Christo. Så må du tage en bluse på. Ja, hvad så? Så kan du tage en bluse på. Det gør det da. Kom. Lidt spredte ben, dreng. Super! Du tror ikke på ham? Nej? Du skal tro på ham. Luk øjnene. Kig opad. Nej. Prøv at høre, Johan. Jeg stoler på dig. Jeg stoler fandme på dig. Kom, det er